Hej venner. Jeg ville egentlig bare ønske jer alle sammen en rigtig god jul og et godt og lykkebringende nytår. Jeg beklager, at den greenskrin ikke er et top. Og jeg beklager, hvis de engelske undertekster ikke kan bruges til noget. Jeg kender ikke systemet, der laver dem så godt endnu. Derudover vil jeg hurtigt omtale et par projekter, jeg vil prøve at realisere i det kommende år. Først vil jeg lige nævne, at jeg vil opgradere mit kamera. Og nej, det er ikke fordi, at det gamle er dårligt, hvilket I kan se på fotoet bag mig. Men det viser Trante Mølle og er taget sidst der faldt sne. Men det gamle kamera mangler dog et par funktioner, jeg har brug for. Det er for, at jeg bedre kan få glæde af de skud, jeg tager i ny og næ, og det til nogle af projekterne. Jeg vil gerne invitere jer på en mindre vandre- eller cykeltur rundt i landet. Jeg har, hvad der skal bruges, så det eneste, I skal huske at have med, er en sovepose og måske en cykel. Så kan jeg eventuelt føre en videodagbog undervejs. Jeg havde egentlig også tænkt på at livestreame med nogle spil, når jeg spiller dem. Men jeg tror, at folk vil synes, det vil være sjovere at se mig forsøge at lære at lave spil fra bunden af og dumme mig undervejs. Jeg har nogle ret vilde idéer til nogle ret skøre spil, og ingen idé om, hvordan man laver dem. Så det skal læres. Og endelig vil jeg gerne lave nogle videoer omkring verdens mange krige og over 200 væbnede konflikter. De mangler nemlig. Jeg har ikke kunne finde dem. Og når jeg ikke kan finde dem, så bliver jeg jo så bare nødt til at lave dem. De skal fortælle om baggrunden for konflikterne, hvilke parter der er i konflikterne, hvem der har lavet tossede ting som krigsforbrydelser og den slags forbrydelser mod menneskeheden og hvad det ellers alt sammen hedder. Hvem der har særinteresser som olie, sjældne jordarter osv. Og ikke mindst mulige løsninger. Nå ja, vi skal også huske at tale om, hvilke parter der er i krigen. Og selvfølgelig får jeg brug for hjælp til at grave alle disse oplysninger frem. Jamen, ikke mindst da løgnen oftest er første offer i disse krige og væbnede konflikter. Det var alt. Endnu en gang god jul og godt nytår.